Hej alle sammen, og i dag skal jeg spille Sims, og jeg skal spille på nogle venner. Og det her det er Sara Christensen, og det her det er hendes hverdagssæt. Det ser sådan her ud. Og kjolen, skoene og håret er Cici. Og håret er Cici, eller det hele er faktisk næsten Cici ved hendes formelt tøj. Kjolen, den kan jeg helt vildt godt lide, fordi jeg synes, den er så pæn med sådan lidt åben her i siden. Ja, og jeg kan også godt helt vildt lide håret og skoen. Og det her, det er hendes sportstøj, og jeg kan helt vildt godt lide det her sæt, fordi jeg synes, det er sådan lidt meget modeagtigt, rigtig flot træningssæt. Ja, og her er hendes sovtøj. Håret er Cici, men skjorten, det er bare hører med i den hører med i startpakken. Og det her, det er også det er kun håret, der er Cici her, men ellers så er det andet med i startpakken. Men jeg synes, det er rigtig fint. Jeg fandt det bare lige herinde. Tog jeg den her. Jeg kan helt vildt godt lide det her look. Og det her, det er hendes badetøj. Sådan. Det er hendes badetøj, og jeg har sådan lidt sådan hår, og jeg kan helt vildt godt også lide det her sæt. Hvad er det for noget? Nu skal vi videre til Jakob Christensen. Og det er så Sara Christensens bror, og han er aktiv og selvsikker og har forholdsfobi. Og han drømmer om at blive bodybuilder. Højt store skifte. Ja, og hvorfor er den på det? Og det her, det er hans hverdagstøj, og jeg har Cici shoppet Adidas bukserne og håret. Synes jeg nemlig, det er rigtig fint. Og det her, det er en pingvin smoking, eller pingvindragt, tror jeg det hedder. Og det kan jeg også godt jeg bruger det ikke så meget, men jeg synes, det passer sådan lidt godt til Saras bror. Og det er hans formelt tøj. Og det her, det er så ikke blevet så flot, men det er hans sportstøj. Og det her, det er hans sovetøj. Og her har jeg også brugt nogle Adidas bukser, og de er sådan ikke helt hvide, og jeg kan bare bedst lide de blå her, men der er også nogle i sort og gul, men jeg bruger dem her. Så har vi hans festtøj, og det er det her. Og så hans svømmetøj. Det her, det er sådan meget moderne badetøj. Synes jeg også, der er rigtig fint, men jeg kan bedre lide dem i sort eller sådan noget. Men det her passede bedst sådan lidt til Jakob. Og det var Jakob Christensen. Så kommer vi til Josefine Jacobsen, som er Saras bedste veninde. Og som I kan se, så er hun sådan lidt snob, og hun er også god og klodset. Men hun er rigtig sød, selvom hun er snob. Så har hun det her. Jeg gider ikke til at forklare det hele. Ja, og det her, det er så hendes hverdagssæt. Jeg kan helt vildt godt lide bukserne og trøjen og skoene. Jeg kan faktisk godt lide hele sættet, men det er næsten alt Cici. Håret Cici, det der nejlak Cici, trøjen, bukser og sko er Cici. Men armbåndet og brillerne er ikke Cici. Ja, og det her, det er hendes formelle sæt. Jeg synes, det er rigtig sødt, fordi at der er kun et ærme her, og jeg synes, det er rigtig flot med sådan lidt mønster på kjolen. Så har hun fået sådan nogle lidt sløjfe-sko. Nogle rigtig fine sko med sløjfe på. Ja, og det her, det er hendes. Jeg kan ikke så godt lide skoene, men det passede så. Jeg synes, det passede godt til hende.
altså hendes personlighed og sådan noget. Så har hun briller. Det er ikke alt det her, det er ikke Sisi, men bukserne og trøjen hører med i spa-dag-pakken, og skoene hører med, også med i spa-dag-pakken. Og det er udvidelsespakker, som man også kan få til Sims. Og det her, det er hendes sovetøj. Jeg ved godt, det er lidt mærkeligt, hun sover med briller. Jeg skal nok fjerne dem, fordi man sover ikke rigtig sådan med briller. Ja, og det er sådan lidt simpelt. Det var en natkjole. Ja, og det her, det er hendes festtøj, og det kan jeg også godt lide. Og skoene er Sisi, men kjolen hører med i arbejdstidpakken. Jeg synes, du skulle tage at købe arbejdstidpakken. Den er rigtig sjov, og man kan gå med folk på arbejde, og man kan se dem føde og sådan noget. Det er rigtig sjovt. Ja, det er også simpelt. Og så er hendes badetøj her. Jeg har givet hende sådan lidt voksenagtig, men hun er jo også ung voksen. Det vil være lidt, det er sådan lidt meget modeagtigt. Ja, og det var min husholdning. Jeg synes bare, vi skal komme i gang. Sådan her ser det ud. Jeg vil gerne have det til at se sådan her ud. Ja, og sådan kommer det til at se ud. Så venter vi lige på, så skal vi ind og finde et sted, hvor vi skal købe et hus. Jeg tror, vi køber den her. Måske der. Ja, så kan vi de små på gaden, og så kan vi bare rydde grunden. Så bruger jeg også lige snedekode, men det behøves ikke gøre. Det er fordi, jeg gerne vil have et lidt større hus, end vi har råd til. Ja. Det er så langsomt, det her. Så. Hvorfor ser hendes hår nu sådan ud? Nå, mærkeligt. Ja, og så holder vi pause. Så skal vi bygge vores hus her. Ja. Det her, det er så det er lige... det er lidt mærkeligt, at søskende, de har samme farve hår, men... og så er det bare... Så skal Josefine bare lige løbe for os, som om hun var træneren for dem. Jakob, han ser mest sådan træneragtig ud. Ja, og vi starter bare lige på huset her. Så ser vi, hvad vi har råd til. Så kan vi bruge snydekode, hvis har brug for mere. Jeg tror, det skal være med måske dobbelt etage. Det tror jeg. Så laver vi bare sådan her. Eller så sætter vi sådan her. Ja, og jeg har lært, hvordan man kan lave dobbelt etage. Altså, I må lige få at se. Men det kommer til at se sådan her ud. Det kommer ikke helt til at se sådan her ud, men det er nok lidt mærkeligt, at jeg laver det sådan her, men det er da lige meget, for det er mig, der bestemmer. Den skal ud til den. Sådan. Så når man kommer herind, så gør vi lige sådan, ja. Det er svært det her. Især når man skal have jer til at kigge på, for jeg er bange for at lave fejl. Ja. Sådan her kommer det så næsten til at se ud. Stop med at drille. Hvor mange skulle der være imellem? Nå, det gætter jeg mig bare frem til. Bum. Og så gør jeg sådan her. Upsi.
tænker nok, så går taget jo ind i, men det gør det altså ikke. Sådan her kommer det til næsten til at se ud. Sådan. Sådan. Så har jeg dobbeltetage. Så skal vi have noget tag på det her. Og det bliver sådan noget her. Stop lige med at træde. Irriterende. Så lægger man den lige sådan ned, så den kan gå ind i. Det gør jeg så bare lige ved alle. Det er sådan, så kan I lære at lave det. Hvis I godt kan lide sådan noget her, så kan I lære det nu. Lægger det bare lige helt ned. Okay. Så skal det bare drejes. Og vi er næsten færdige med vores tag, så sådan kommer huset til at se ud, altså udenpå, men vi skal også have mursten udenpå. Jeg tror gerne, jeg vil have sådan nogle her. Bum. Se. Så kommer det til at se sådan ud. Ja, men jeg tror også, der kommer en del 2. Men vi ses. Okay, stop lige. Vi ses lige om lidt, så jeg tror, vi skal til at stoppe. Ja, nu skal vi stoppe, og vi ses næste gang i familien Christensen. Ja, det er næsten. Med Josefine Jacobsen også. Ja, og hej hej.